Jeg har egentlig bare hørt rigtig godt om det her Majas morgenløb. Tilfældigvis så dukker op den her fredag for en god løbetur, og så møder Claus. På de her 5 km, der når vi jo rigtig mange ting, og finder måske også ud af, at vi har faktisk mange fælles værdier. Og begynder at snakke om det her med, at man måske kunne lave et samarbejde, bruge løb til noget, hvor man laver noget sammen. Tænk, hvis man kunne være sammen om noget, der var ligesom på toppen af løbet, nemlig at hjælpe nogen, som ikke havde de samme muligheder, som vi havde. Jeg har et sportsbrand, som hedder Doxa, hvor jeg også samarbejder med en svensk NGO, som har en skole i Kenya. Så besluttede vi os for at lave en t-shirt sammen. Overskuddet for salget af t-shirtene går ubeskåret til, at man på den her skole i Kenya kan bygge et køkken, så der er mulighed for, at de studerende kan få en god og sund frokost hver dag. Og det er så det samarbejde faktisk bygger lidt på, at vi vil gerne give noget videre til nogen, som ikke har de samme kår, eller kommer fra de samme kår, som vi faktisk gør.